Hej, jeg hedder Naja, og jeg vandt MGP i lørdags. Og i dag vil jeg svare på jeres spørgsmål, som I har sendt til mig. Hvordan var det at vinde MGP? Det var helt surrealistisk. Jeg havde overhovedet ikke tænkt over, at jeg ville vinde, for der var så mange gode sange. Hvor gammel er du? Jeg er 12 år gammel. Hvor høj er du? Jeg er 1,53. Havde du regnet med at vinde? Nej, overhovedet ikke, for der var så mange gode sange i år. Vælger man egentlig selv sit tøj, når man er med i MGP? Man får hjælp af en stylist til at vælge ens tøj, og jeg synes simpelthen bare, at det var så smukt det her. Hvor har du købt dit tøj? Det kommer faktisk fra mange forskellige genbrugssteder, og så har jeg syet alle mulige forskellige denim ting sammen. Og det er virkelig blevet smukt. Hvorfor græd du? Fordi det var så overvældende, og det var bare helt sindssygt også, fordi at man skulle sige farvel til hinanden. Og ja. Hvad var din første tanke, da du vandt? Jeg nåede ikke engang at tænke, fordi det var simpelthen bare så vildt, at jeg begyndte bare at græde. Hvordan var din første dag i skolen efter MGP? Ja, altså det var jo altid lidt underligt, fordi at man ligesom, altså man startede igen, og efter sådan en lang uge med alle de andre finalister. Så det var lidt underligt, men det var også virkelig fedt, fordi alle flagede ligesom til en. Skal der ananas på pizza? Okay, ved du hvad, jeg prøver bare lige et lille stykke her med ananas. Nej. Glæder du dig til at optræde til MGP næste år? Mega meget. Jeg tror, det bliver så fedt også at møde de nye finalister. Har du en hund? Nej, men mine forældre sagde, før jeg kom med i MGP, at hvis jeg vandt, så måtte jeg få en hund. Og det har jeg så gjort, så jeg får en hund. Hvor mange år har du sendt en sang ind til MGP? Jeg sendte en sang ind sidste år, og så sendte jeg en ind i år igen. Hvordan var det, da du ikke kom med sidste år? Jeg blev virkelig, virkelig ked af det, men samtidig så ville jeg bare så gerne stå på MGP-scenen, så jeg blev nødt til at prøve igen. Hvad er det bedste ved MGP? Det var helt klart, at man har fået de bedste venner nogensinde, og at skulle rundt til alle mulige steder i landet og skal synge sin sang. Skal der sende op på popcorn? Okay, det prøver jeg. Ej. Okay, det finder vi ud af nu. Jeg tænker bare, vi tager en, der har lidt varme på her. Ej. Nej. Hvilken klasse går du i? Jeg går i 6. klasse. Hvad er din morgenrutine? Jeg vågner, og så går jeg hen og børster mine tænder, så går jeg op og spiser morgenmad, og så laver jeg min madpakke, og så er jeg egentlig bare klar til skolen. Går du egentlig til nogen sport? Ja, men altså jeg går til fodbold, og det er virkelig, virkelig sjovt. Er du nogensinde selv blevet mobbet? Nej, men jeg er blevet drillet, og jeg ved ikke helt, om det er sådan er det samme, men ja. Kan du ikke godt lave flere sange? Jo, det skal jeg helt klart, og jeg glæder mig så meget til det. Hvad var det første, du gjorde, da kameraerne var slukket? Det var helt klart, at jeg var sammen med de andre, og at vi græd alle sammen, fordi det var simpelthen så vildt. Hvorfor er din sang så god? Det ved jeg ikke. Jeg tror, det kan være en god melodi, det er godt budskab. Ja. Er du til blindsmagning? Jamen, det kan jeg godt prøve nu, hvis det var. Selvfølgelig. Ej. Nej. Skal jeg bare... Ej. Du åbner bare munden. Okay. Kunne du gætte, hvad det var? Jeg kunne godt lige mærke det, da det kom. Jeg kunne godt lige mærke det, da det kom ind i munden. Hvor gammel var du, da du begyndte at skrive sange? Jeg var 10 år. Hvad vil du gerne være, når du bliver stor? Jeg vil gerne være en tandlæge. Hvorfor skulle din sang handle om mobning? Fordi jeg synes, det er noget, man skal huske at snakke om, og det er vigtigt, at man bare siger fra. Kan du sige hej, Ella? Hej, Ella. Er det gratis at være med i MGP? Ja, sådan ja, ja. Må dine forældre komme med og se MGP gratis? Ja, det må de. Hvor lang tid har du set MGP? Siden jeg var helt lille. Må jeg godt få Lukas' snap? Det tror jeg ikke er sådan en god idé. Har du skrevet din sang selv? Ja, det har jeg. Er der nogen fejl, du vil lave om på, hvis du kunne? Nej, fordi alle mennesker laver fejl. Og det er vigtigt at vide, at ingen er perfekte. Hvilke YouTuber følger du? Jeg følger Morten Mønster og Jas og Mika og... Jeg følger virkelig meget Jas og Mika også. De er virkelig, virkelig gode. Okay, du får lige noget her.
Goddag, Naja. Hej, Naja. Det er Shaz og Mika her. Hej, Naja. Hej, Naja. Naja her. By the way, mega pænt navn. Jeg vil bare lige sige stort tillykke med, at du har vundet MGP. Hvor er det bare stort, og hvor er det vildt, og også et fedt emne, du har sunget om. Det er så sejt, at der er sådan som dig, som stiller op og siger, at mobning bare ikke er okay. Jeg føler virkelig, at det er et emne, der bliver snakket alt for lidt om. Så at du har lavet en sang om, at man skal stoppe mobning, det synes jeg simpelthen bare er mega sejt. Så kæmpe stort tillykke for os af. Jeg er så glad på din vej. Tusind tak. Tusind tak for dig. Hej. Nej, hvor er det sindssygt. Har du egentlig nogen søskende? Ja. Jeg har en lille søster, der hedder Vilma, og hun er 8 år, og hun er virkelig en god lille søster. Hvor lang tid tog det dig at skrive sangen? Jeg tror 2-3 uger eller sådan. Hvad laver du i din fritid? Jeg går til fodbold, og så kan jeg rigtig godt lide at være kreativ og være sammen med venner. Hvad var du mest nervøs for ved at stå på scenen? Jeg tror, at det var det der med, at man ligesom... Jeg er i hvert fald meget bange for at lave fejl og sådan noget. Så jeg tror, at det var det der med at synge toner forkert og sådan noget. Især når det er så live. Er du ellers bange for noget? Jeg er bange for edderkopper. Ej, det må jeg ikke gøre mor, det der. Ej, det må jeg ikke gøre det. Har du en livret? Ja, jeg elsker sushi. Det er sushi, det er min livret. Det er... Ej, skal jeg bare sådan... Ja, jeg kommer videre. Hvad er din yndlings MGP-sang gennem alle årene? Helt klart Kickflipper. Det er virkelig. Jeg kunne høre den hver dag. Hvordan fandt du egentlig på melodien til din sang? Jeg sad og indspillede nogle forskellige på min telefon, og så fandt jeg den helt perfekte melodi igennem det. Kan du lide pandekar med is? Ja, det smager så godt, men jeg tror, at Nutella det er en klar vinder. Kan du godt lide heste? Ej, jeg er ikke den største fan af heste, men den her den er meget cute. Den er sød. Hvad for en position spiller du på fodboldbanen? Jeg spiller ofte midt. Hvor lang tid inden MGP får man at vide, at man er med? Jeg tror, det er sådan 3-4 måneder eller sådan noget. Hvor er du fra i landet? Jeg er fra Jylland i Aarhus. Vil du også have, at Selma skulle have været vært? Jeg synes, hun, klar, altså, hun burde have været vært, men Jonas og onkel Rejde klarte os også virkelig godt. Hvad spiser du til morgenmad? Jeg tror ofte, der er meget en smoothie eller ristet brød med noget Nutella eller pålægchokolade. Hvad er din yndlingssnack? Det er helt klart sour cream and onion chips. Hvordan var det at optræde foran så mange mennesker? Det var helt sindssygt, men det var sådan lidt grænseoverskridende for mig. Ja, men det var virkelig, virkelig fedt. Hvor mange sange har du lavet? Jeg har lavet 2 sange. Hvis du skulle vælge, ville du så vælge pizza eller burger? Ja, det er pizza. Det er altså en klar vinder. Det er det. Ja. Må man godt komme over og sige hej? Selvfølgelig, I kommer bare. Så du MGP 2023? Det gjorde jeg, og alle sangene var så gode. Hvad er din svaghed? Det er helt klart at være en perfektionist, fordi at jeg tror, at da jeg skulle øve op til showet, der var jeg meget det der med, åh nej, jeg synger en tone forkert nu, og så lyder det ikke godt og sådan noget. Så det er helt klart at være en perfektionist. Har du fået nogle gode venskaber gennem MGP? Ja, jeg har fået så mange gode venner, og det er så fedt at have fået så mange. Tusind tak for alle jeres spørgsmål. Hvis I ligesom mig ikke har fået nok af MGP, så kan I gå ind og se meget mere på DRTV. Vi ses!